aften, de damer og herrer. Gæt hvad? Nu er den frem igen, min skønhed. Kommer du over 64? Ja du, hvorfor har jeg den frem igen, kan man undre. Jo, de har sgu lavet nye spil til den. 2013 er det her lavet. Til en computer, jeg købte en gang i 80'erne. Det er sgu utroligt. Så det må jeg prøve. Nå, men lad os se, hvad der er for godt i den. Klistermærker. Manual. Mere klistermærker. Et papir, man kan skrive koder i. Og så er der spillet også. Og det kommer jo på en cartridge, så man behøver ikke vente de der 5 minutter, som det tog med boldstationer og disketter. Så lad os prøve det. Okay. Husk altid, slå først for den gamle maskine, før du putter en cartridge i. Sådan. Og den lader sgu med det samme, det er sgu dejligt. Jeg har blukket fra den gamle top 2. Den er nok ikke blevet smurt på et stykke tid, men lad os da håbe, at, at jeg klarer det alligevel. Name. Nå. Sørensen. Og jeg har jo spillet en lille smule før, men jeg kan egentlig kun starte på den første bane. Der er 6 baner totalt. Så man skal plukke de her kasser her, hvis man nu kan få fat i dem. Der er jo lidt problemer med her, som du ser. Ej, det her går ikke særlig godt. Ah! Man skal plukke de her kasser, altså. Og der er våben i dem. Så man får nyt våben hver gang man tager en. Sådan. Det er nogle spøgelser, og det er nogle almindelige monster. Og som måske så før, så hvis de kommer helt ned, så bliver de farlige. Det er lidt som Mario Bros, hvis der er nogen, der kan huske det. Okay, nu fik jeg en ny bane. Jeg er ikke så god til det her. Okay, jeg er kommet lidt længere. Det der bag er sgu meget sjovt. Der er en fucking joystick i hånden. Ja, yeah, det er jo hvad der kan ske. Okay, kører ny joystick nu. Så det går måske lidt bedre. Forholdsvis. Jeg er så svært det her, så jeg skulle ikke snakke og koncentrere mig samtidig. Hvis det er den sidste bag. Jeg skulle have 10 sådan nogle crates eller kasse. Det var ikke større nemt. Så det kæmper jeg lidt med nu. Fuck sake, man!
Okay. Sidste bane. Det her er jo en review, og hvad skal jeg så sige? Det er jo længe siden, jeg smadrede en joystick på en Commodore 64-spil. Jeg tror, det sidste var 6 games. Så det er jo et sjovt spil, men det er ret svært. Og jeg synes nu, det er flot. Så det bliver 4 kanelboller og 5 gifler. Tusind tak, for du kiggede. Vi ses.